Hej, Martin fra Navital Massage Vejle. Jeg har her skitseret den onde cirkel, vi kan komme ind i, hvis vi begynder at få ondt i kroppen. Det kan starte med en skade eller et traume på kroppen. Så sker der det, at chi og blod og ekstracellulære væsker, de væsker, som befinder sig overalt i vores væv, de stagnerer og blokerer den normale cirkulation. Blod og ekstracellulære væsker, de koagulerer så, og cirkulationen af blod og chi bliver blokeret. Musklerne, de får så ikke den næring, de skal have. De kan ikke komme ordentligt af med deres affaldsstoffer, og normal bevægelse af muskelfiberne bliver nedsat. Man kan sige, at de rent faktisk kan klistre sammen muskelfiberne. Og så får vi overspændte muskler. Overspændte muskler kan også komme af kulde eller træk. Det kan, som de fleste ved, komme af stress, dårlig holdning eller ensidigt gentagende bevægelser på arbejdet. Overbelastning simpelthen. Og så har vi spændte muskler, nedsat bevægelse af chi, blod og ekstracellulære væsker. Og så er vi tilbage ved begyndelsen. Og den her onde cirkel, den kan i princippet fortsætte i rigtig lang tid. Nogle gange så går tingene i sig selv igen, og nogle gange gør de ikke. Jeg plejer lidt at bruge sådan en analogi ligesom med en gammel LP-plade, hvor der er en ridse i. Og så går musikken i hak. Og det bliver den ved med at gøre, indtil der kommer nogen og skubber til pick-up'en. Og det er lidt det samme med, hvis vi har ondt eller smerte eller gener i kroppen, så skal der komme en eller anden terapeutisk impuls udefra, for ligesom at bryde op i den her onde cirkel. Og hvad man ønsker at bruge af behandling, det er jo meget individuelt. Men jeg bruger zoneterapi, forskellige massageformer og tuiner, som er en kinesisk massageform, som jeg synes er super effektiv. Så det var bare en lille skitsering af, hvad det er, der sker, når vi begynder at få gener og ondt og nedsat bevægelse i kroppen, i muskler og led. Håber det gav lidt mening. Hej.